God søndag. Det er rart med noget lys. For en gang skyld. Så jeg lige læst om Airbus 320 fly. Så jeg vil lave noget på dansk. Om det der Airbus fly. Man skal lige uploade det der engelske. Jeg har været på sådan en affaldstømmetur. Tømt det der affald og skraldeposer. Flaskeautomaten var i uorden, begge, både Lidl og Netto. Og først cyklede jeg til Lidl, og så havde der stået en mand 10 minutter og ventet. Og tænkte, nej, nu cykler jeg til Netto. Så var flaskeautomaten også i uorden i Netto. Og så cyklede jeg tilbage til Lidl, så var den stadig i uorden, og så gik jeg ind og handlede. Og så virker den igen, og der står der en dame med to kæmpe sæk. Så det gad jeg ikke. Men jeg fik købt yoghurt. Der er også medisterpøls, vi kunne lave her i aften. Så er jeg ikke færdig med mit video. Så er jeg lige masket på de her chips. Inden jeg skal opnåde mig. Så. Det jeg ikke skulle spise, så gør jeg for lige en uge. Så er det lidt sådan en lille barbecue-cube, som jeg kan udtage en barbecue, tror jeg. Ikke barbecue-cube, er en terning, men jeg kan ikke udtage den. Så barbecue. Men cube er det første kø, og cube det er en firkant, altså en kubik. Og terning, en cube. En kø, det er en cube. Så jeg kan ikke udtænke det. Og det der barbecue krydderi, man putter på grillbøffer.